Sovjet, du, Damask. I anledning af museets 30-års jubilæum fik Kurt Reindl, tidligere direktør for Tommerup Væveri, en særlig rundvisning af Bent og Knud. Og så er det noget dejligt garn, vi har fået fat i. Lad os skrue tiden godt 30 år tilbage og fortælle historien om Hørvævsmuseet på Krengerup. Jeg begyndte at interessere mig for hør, fordi jeg så en chance for at komme i kontakt med mine formødre, altså dem, der havde arbejdet med det manuelt for et par hundrede år siden, og især på Fyn. Og jeg fik også færden af, at og altså i rigtig mange steder, der lå der redskaber gemt, og man tænkte sådan, at man må udstille det. Vi må udstille det. Hun lavede så på det, der hedder Vestfyns Hjemstavnsgård, en udstilling om hør og hørbearbejdning. Så havde jeg lagt en lille seddel, og så sagde jeg, hvis der nu er nogen af jer, der ved noget om at ruske og rødne, og kan I så lige skrive jeres navn og telefonnummer på? Og der var Kurt Reindl til stede, og så var der en forbindelse mellem Inger Smedegaard og Kurt Reindl. Kurt, han er sådan en filur. Så prikkede han mig på den måde der, så jeg gjorde sådan her. Og så stod han jo der. Og så sagde han, jeg er født på et hørvæveri. Kan det bruges? Kurt Reindl, han henvender sig, det er nok 2 år efter, og vi er cirka i 90-91. Han har jo nogle gamle væve, han gerne vil give til museet Vestfyns Hjemstavnsgård, hvor jeg var museumsinspektør. Kurt Reindl, der jo bor ude på det, der hedder Kolbjerg skole, hvor han så i nogle store lokaler havde alle de her væve. Da jeg kommer derud, så siger jeg, jamen det her, det er jo ikke væve, det er jo en fabrik. Så siger Kurt, nu haster det, Inger, fordi min datter skal giftes, og så skal jeg altså bruge det rum, hvor det står. På det tidspunkt var vi i dialog med Krengerup Gods, og vi får så en aftale herude, hvor vi skal kigge på den store kørelade. Og der er Kurt Reindl med, og han siger, det kan vi slet ikke bruge. Så vender Kurt sig om, og så peger han på den her løsdriftsstald og siger, jamen, hvorfor kan vi ikke bruge den? Så siger jeg, det tror jeg simpelthen ikke, fordi det er jo Krengerup, der har de deres halm og deres halmfyr i dag, så det tror jeg altså ikke. Men Christian Holk, han går til greven og siger, at det her det er en mulighed for godset til ligesom at få en aktivitet herude, hvis der kommer et museum. Og en morgen ved morgenkaffen peger Annisse på et sted i avisen og sagde, se lige det. Det var en indkaldelse til en stiftende generalforsamling i noget, der skulle hedde Hørvævsmuseet på Krengerup. Vi havde jo vores væveskole, så det var jo vores interesse at vide noget om, hvad der foregik i tekstil rundt omkring. Der var indkaldt til stiftende generalforsamlingen nede på Lilleskov Teglværk, og der kom temmelig mange. Det var et langt bord, vi sad ved, kan jeg huske, og det var rigtig dejligt. Der blev lavet en bestyrelse, så jeg gik derfra sådan med rolige, sænkede skuldre. Så gik vi jo i gang der i 93, da løsdriftsstallen var blevet tømt for halm. Vi gjorde alting selv. Altså, de frivillige, der var måske en håndfuld eller sådan. Vi var ikke flere. Christian Holk, godsforvalteren, han var rigtig god til at tegne sådan nogle skitser. Og dengang var det jo kun den store vævehal, og så var det et område af den gamle kostal. Og der lavede vi en lille bitte café, og så kom der det køkken, man stadigvæk har. Så det var et lille bitte område, man kun havde dengang. Selvom maskinvævene var skilt ad, blev man nødt til at banke et stort hul i muren for at hente dem ud. Loftet over maskinvævene var fjernet, og der var lavet en kraftig stålkonstruktion, som skulle bære de tunge ovnmaskiner.
Næste step var at forbinde ovnmaskinerne og selve væven med harnisktråde. Uden at man havde haft Kurt Reindl til at være med til at sætte de der væve op, så havde man aldrig kunnet det. Vi tager det fra en ende af jo. Skal nok gå. Den 5. maj 1994 kunne man starte den første væv, og det blev selvfølgelig fejret på behørig vis. Målet var at skabe et arbejdende museum, der skulle vise tekstilindustrien, som den så ud for mere end 100 år siden. Store, komplicerede maskinvæve, styret af hulkort til fremstillingen af de fineste tekstiler. Den 9. juli 1994 blev Hørvævsmuseet på Krengerup indviet. Greveparret Rantzau og søn ankom standsmæssigt sammen med Kurt og Tove Reindl. Kurt Reindl fik æren af at klippe hørsnoren og erklære museet på Krengerup for åbent. Efter en række taler fik gæsterne en rundvisning. Museet har i sæsonen altid været åbent for besøgende om eftermiddagen eller efter aftale. Det betød, at man kunne arbejde med maskinerne før middag. Det var allerede fra start, af mandag og onsdag, der kørte man med vævene. Det har kørt frivilligt hele vejen igennem. Interessen for museet var stor, men pladsen til alt det, man gerne ville, var lille, hvilket bevirkede, at man i 1999 udvidede lejemålet med resten af den tidligere kostald. Udvidelsen åbnede for nye tiltag. Indgangen for besøgende flyttes fra gavlen i maskinvævehallen, så man nu kom ind i det nye butik-café-område. Der blev plads til en ny stor café med køkken og toiletter. I caféen fik man nu mulighed for at have skiftende udstillinger hen over sæsonen. Man fik en rummelig butik, hvor man blandt andet kunne sælge tekstiler fra egen produktion, der sammen med billetindtægterne gav et væsentligt bidrag til museets drift. Den nye lokalitet gav også plads til et dejligt stort udstillingsområde, hvor museets faste temaudstilling fik så attraktive vilkår, at udstillere selv begyndte at henvende sig. I vævehallen fik pudsestuen sit eget rum, så der kunne arbejdes uden støjen fra maskinvævene. Udvidelsen blev også den spæde start på en aftenskole. Annelise og jeg havde jo så både det, at vi legede med herude, og så vores væveskole i Javsthuset. På et tidspunkt så er ejerne af Javsthuset nødt til at sælge. Og vi fik så lov til at flytte vores væveskole herud på betingelse af, at vi først bragte vævene hertil, når jul var overstået, og at vi fjernede dem igen, inden man skulle gøre hovedet rent for sæsonåbningen. Annelise Bille fik museets aftenskole ind under folkeoplysningsloven, så nu kunne man også tilbyde kurser i plantefarvning. Fortællingen om hør og hørberedning fik en fast plads i den ene ende af vævehallen. Alle vores gæster de får jo tilbudt rundvisning her på stedet. Og der indgår altid hernede en rundvisning i, hvordan vi bearbejder høren, fra den står og er rødnet, og hvordan vi bryder, skætter og hejler den, og nogle af os viser også, hvordan vi spinder den til sidst. Og de kan jo se, hvordan vi væver den på vores væve. Jeg kom herud som frivillig i 2006, og en af de første, jeg mødte herude, det var Gunhild Berg. Og hun sagde, goddag og velkommen, nu er du kommet, så skal vi have en skoletjeneste. Udstillingslokalet, det var jo ledigt fra efterårsferien og ind til jul. Og så gav vi et tilbud til alle skoler i Assens Kommune. De skulle væve et stykke stof, der blev gjort færdigt, og så havde vi nogen, der kom og monterede det, om det nu skulle være en pude eller en taske, eller hvad det nu kunne blive til. Det var vigtigt, at de kom hjem med et færdigt produkt. Jeg var ansat på Dresslette skole, og der kom en invitation fra Hørvævsmuseet. Så kommer jeg herud og oplever, at der bare står en voksne hjælpende hånd ved hver væv, ved hver elev. Og jeg var ved at falde på halen. Det var simpelthen bare så godt, ikke? Snakken gik altid ivrigt på arbejdsdagenes kaffepauser, og ofte blev der serveret nye idéer. Ideen kom, at vi skulle
have noget på loftet. Og vi søgte fonde, og det gjorde vi i mange år. Planen var at renovere førstesalen over en stor del af museet. I 2021 var der doneret penge nok til, at den noget omfattende ombygning kunne realiseres. Væveloftet blev indviet den 24. november 2021. Nu har vi så fået al den dejlige plads heroppe med masser af væv. Fast plads til alle rammevævene til skoletjenesten og til alle vævene. Jeg tror, der står 28 i alt. Så nu har vi frie hænder hele året og kan derfor køre op imod 50 kurser om året. Vi kan rigtig godt lide, at Hørvævsmuseet er et sted, hvor folk kommer for at hente viden. Vi har kursister fra hele landet. Vi har selvfølgelig professionelle undervisere, altså undervisere, der får løn til det. Og vi har også frivillige, der underviser. Også kompetente undervisere, men frivillige uden løn. Sådan at vi stadigvæk er baseret meget på frivillighed. I 2023 stod et helt nyt farveværksted klar til brug. Der blev bygget en skovhytte, som kan bruges af farveværkstedet og til hørberedning. I kaffestuen fik man lyddæmpende loftplader. I 2024 satte man lyddæmpende loftplader op i caféen, køkkenet, butikken og udstillingsområdet. Et helt nyt køkken med en ny industriopvaskemaskine kom til, og som prikken over i'et, et nyt belysningsanlæg med 50 nye spots. Kan det gå 30 år mere med udelukkende frivillig arbejdskraft? Den bekymring havde man i stor stil, da man startede, for der var måske under 10, der byggede det her museum op i sin tid. Og nu er vi cirka 85 frivillige. Så jeg er ikke bekymret. Hvis man ikke lige er tekstilorienteret, så er der stadigvæk mange facetter, hvor man kan få afløb for enten sin lyst til at stå i butik, eller servicere, eller ordne ting pænt, eller administrere, eller reparere gamle maskiner. Jeg kan fornemme, at der er en energi i det her hus, som er helt enestående. De vil ikke bare mødes og strikke og drikke kaffe. De vil også udvikle og lave ting og sager til noget, vi kan bruge, så vi kan udvikle museet, fordi det er den opgave, vi har. Hørvævsmuseet har gennem tiden modtaget donationer, for eksempel bevaringsværdige tekstiler. Alle får et nummer, og så bliver det syet ind med sådan et bind, altså sådan et nummer her, så alle genstande har en nummer, kommer i en kasse, der også har et nummer, og så kan man finde ud af, hvilken kasse ligger det i. Ja, det er jo et eventyr. Ja. Og det er dejligt som at se, som eventyret har udviklet sig. 30 år er der gået. De frivillige sørger for at skære kæder, vedligeholde de mange hulkort og løbende renovere de gamle industrivæve, så der fortsat kan produceres fine tekstiler. De færdigvævede hørvarer gås efter i pudsestuen, for derefter at blive solgt i butikken. Alt sammen takket være de frivilliges entusiasme.